så... Har du hørt, at det verdens ældste dyr er dødt? Hvad? Ja, verdens ældste dyr. Hm? Gud. Altså, er det en val, eller var det en skildpadde, eller hvad? Nej, det var en molbo-østers. Molbo-østers? Ja, sådan en lille musling. Molbo-østers. Ja. Nå, hvordan skete det? Jamen, det var en forsker ved navn Allan Wanamaker, som var ude på sådan et forskningstogt i Island, hvor de var ude og undersøge de her molbo-østers, og så fangede han en, og så sprættede han den lige åben med sin kniv og smed selve dyret i vandet med beholdt skallen, ikke? Og så undersøgte de simpelthen skallen og talte sådan en årringe, der er i, og fandt ud af, at dyret var 410 år gammel. 410? Men nu er det altså dødt, ja. Nå. Ja, ja. Så det er jo helt vildt. Ja. Ja. Hvad er der foregået al den tid, mens Østers levede? Ja, altså, det er jo det, jeg tænker, ikke? Altså, den Østers skulle have været med til både at opføre Rundetårn og Eiffeltårnet, og været med under begge verdenskrige, og sprunget i luften tusindvis af gange. Det er meget fascinerende, ja. Mm-hmm. Så man skal virkelig huske at leve livet, mens man har det, hva'? Det skal man. Ja. Det skal man. Ja, man ved aldrig, hvornår der kommer en eller anden forsker i vejret, så sprætter en op. Nej, det kan man ikke. Ja. Kunne du tænke dig at få en vask også? Ja, det ville egentlig være meget godt før vi begynder at klippe måske.